Altså, ridebanespringning er også hårdt, men hvis man synes, det er sjovt, så står man op og lukker hestene på folk klokken 6 om morgenen, og man bliver derude, og man, selvom at der er snevejr, og det er frarådet at køre ud i bil, jamen, så går du de der 6 kilometer hen til gården, fordi du synes, det er fedt. Det er jo fuldstændig det samme. Hvis man har en passion for noget, så stopper man jo ikke bare, fordi det bliver hårdt. I går for eksempel, nu sladrer jeg lidt, men Tue, han sad og spiste McDonald's, og det er... Tue spiste McDonald's foran næsen på mig, og jeg var fuldstændig ligeglad, fordi jo, de ser da pæne ud, de der pomfritter, men altså, whatever. Så lige for dem, der ikke ved det. Dit hurtigste knockout, hvad ligger det på? Var det 19 sekunder? Ja. 19 sekunder Ja. efter starten af en kamp. Ja, Godt. i første omgang. MMA er en hybridsport, som man siger. Det er en blanding af alle kampsportsgrene. Det er et fælles regelsæt. Man kan sige sådan populært set, at det du må til OL, det må du også i MMA. Når jeg kæmper, og når jeg træner, jeg tænker ikke så meget over, at det jeg laver, det er at slå folk i hovedet, eller at sparke dem over benet, eller hvad det nu lige er, jeg gør. Det er i virkeligheden den samme følelse, når jeg går ned i Frederiksberg Have, og så skal jeg løbe så hurtigt jeg kan op ad den bakke nede ved slottet. Altså, det, at få sin krop til at yde det allermest optimale i forhold til at skulle løbe hurtigt som en spurt, eller gøre det godt i en MMA-sparringsomgang eller en konkurrence, eller nu spiller jeg overhovedet ikke bold, men jeg kunne forestille mig, at fodbold og håndbold og sådan noget, altså det der med at yde noget, ligesom at gå til eksamen, det er også det samme, det er bare oppe i hovedet. Men det er den samme mig, der gør det hele. Den største fordom, og som er sådan er, okay, hold nu bare kæft, det er, at folk de tror som udgangspunkt, fordi jeg træner og kæmper MMA, at så vil jeg gøre dem noget ondt. Og jeg kunne ikke være mere ligeglad med folk. Altså, jeg går jo ikke ud på gaden og kigger på alle og tænker, jeg slår dem ned. Jeg arbejder lidt på nedsat tid, så jeg møder kl. 11, og så har jeg fri kl. 5. Så jeg kan godt nå at træne kl. 9 til 10, og så har jeg den time der, og så på arbejde, og så fri igen kl. 5, og så træne igen fra 6 til 8. Så det er nogle mega lange dage. Så Anna, hun skal i kamp i Holland. Hendes første C-kamp. Hvis hun vinder, hvad vil der så ske for hende inden for UFC? Jeg vil sige sådan her. Jeg kan godt overskue konsekvenser, hvis hun taber. For så er vi bare der, hvor vi er nu. Men hvis hun vinder, så tror jeg, det stikker helt af.
Så det er sådan lidt svært at vurdere, hvad der kommer til at ske, men sådan rangeringsmæssigt, så ryger man lidt i top 10 i verden. Og så har man vel 2 kampe for at få en titelkamp.